Nu er det endelig jul. Juhu! Det er nu, at alt ballade kan ske. Nu er det endelig jul. Juhu! Kan du lege som en nisse i skjul? Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Juhu, det er jul! Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Juhu, det er jul! Jul. Jeg er Nisse i sko. Drømte jeg lige, at det var jul? Det er jul! Det sner ikke. Det kan jo heller ikke sne indenfor. Goddag, tag hatten af. Jeg hedder Vipsen, og ved I hvad? Jeg er en lille drillenisse, der laver så meget ballade her. Hvad hedder du? Prøv lige at høre. Kan I høre det? Ja, det tager vi. Kom. Jul, jeg elsker jul. Nu er det jul. Jubi, det er jul. Og julehulen er færdig. Jeg synes, den er for meget flot, den her hule. Synes I ikke også? Mor, vi mangler noget. Mangler vi noget? Hvad er det, vi mangler? Vise julehulen og frem på futterne. Nu er det nissetid. Ja! Hvordan var det nu, man gjorde? Det er jo lang tid siden, jeg har gået i nisseskole. Jeg har det. Her er den. Jeg kan huske det. Jeg har da godt nok en flot banan. Juhu, det er jul. Ta-la-la-la-la. Hvem har vi lige der? Det er da alle vores nissevenner. Bingo og Mingo, skynd jer, kom. Sig lige hej til alle vores nissevenner. Hej, nissevenner. Er du også kommet i julehopla? Hvis ikke, så skal du bare se med hver weekend i hele julen. Det er nemlig rigtigt, vi skal lave så meget julehygge. Jeg er sulten. Er du sulten? Vi kunne faktisk lave noget, som man spiser rigtig meget af i julen. Er det julebananer med glimmer? Nej, det er noget, der er hvidt, og så propper man lidt kanel på og en smørklat, og det er noget, nisser elsker at spise. Kan man også proppe sure sokker og syltede agurker på? Maja. Det stinker af gamle brudte blæer. Det stinker altså en lille smule. Det er heller ikke sure sokker, Bingo. Altså. Det stinker altså en lille smule. Ja, det stinker altså en lille Kan I smule. gætte, hvad det er? Nej, Det er rigtigt. Det er da risengrød, man spiser i julen. Okay, nu skal I lytte rigtig godt efter, okay? Vi skal bruge en gryde, ris, lidt salt og en masse mælk fra køerne. Jeg tror, det her det bliver verdens bedste risengrød nogensinde. Nu skal den bare stå og simre, og så skal man huske på én vigtig ting. Den må ikke brænde på, så man skal huske at røre i gryden. Risengrød er bare det bedste i hele verden. Er det ikke rigtigt? Men jeg tænkte faktisk på en ting. Kunne det ikke være sjovt, hvis grøden var helt anderledes? Aha, skal vi ikke gøre det? Okay. Fnise julehuen og fart på futterne. Jeg tror, jeg har fået den mest geniale nisseidé. Det ligner altså ikke en rigtig risengrød. Nej, nu giver den noget stykker. Det ligner mere en
Den er jo helt grøn. En risengrød kan da ikke være grøn. Jeg har da proppet de rigtige ingredienser, jeg har ikke. Øjne. Nissehuer. Slim. Bingo og mingus. Hvad er det for noget? Nu tror jeg, der er et eller andet mere galt med den. Nej, jeg tror lige, jeg løber en tur. Grønne puslenetter. Bingo og mingus. Er det jer, der har proppet jeres legetøj ned i gryden? Det kan jo ikke bare som det eksploderer. Hold det for sjov. Bare rolig, Maja. Jeg fikser grøden. Jeg har fået en bussermand. Lidt bananer, lidt myrer, æbler og så et drys med lidt kanel og en smørklat. Whoopie! Ved I hvad? Jeg tror faktisk, at vores nissevenner er meget bedre til at lave en rigtig risengrød end os. Har du lyst til at hjælpe os med at lave en rigtig lækker risengrød derhjemme? Øj, det vil jeg gerne se. Også mig. Opskriften på vores helt egen risengrød, den finder du og dine forældre lige der. Ja, og hvis dine forældre kan tage et billede af, hvad du har lavet og sende til os, så ryger billedet direkte i vores magiske julesvæg. Måske er du endda heldig, at vi netop hiver dit billede op og viser det her i julehulen. Det har været den sjoveste dag i dag. Kommer du igen i morgen og ser med? Her kommer Superman. Nu skal vi allerede sige farvel. Men ved I hvad? I morgen, ikke også? Skal vi så ikke pynte rigtig meget op herinde? Ja, men uden hoppende bussemænder, okay? Uden hoppende bussemænder, Bingo. Det er rigtigt. Nissevenner, vi håber så meget, I har lyst til at komme igen i morgen. Ja, sommer! God jul! God jul! Den risengrød, den var virkelig god i maven. Grød, jeg er så sød. Jeg tror vi snart, det er sengetid for sådan en ung nisse som mig. Hvor gammel er det nu, jeg er? Ja, 1430 år. Det er det, jeg siger, jeg er en mega ung nisse. Bim, bang, busse. Jeg er en haletusse. Det har virkelig været en sjov dag i dag, synes I ikke også? Alt det der risengrød og alt det der sprøjtede op. Det var altså mega sjovt. Jeg tænkte faktisk på en ting. Kommer I igen i morgen og laver masser af nissedrillerier sammen med mig igen? Yes, jeg vidste det! Jeg vidste det! Og inde på julesiden, der er det altså ikke mig, der har lavet nogen nissedrillerier i opskriften, okay? Og det er heller ikke mine hænder eller mit nyseri. Det lover